Godt, og det vi skal, det er, at du skal læse det her, og det er ikke noget, du kender, så det kan godt være lidt svært første gang, du læser det. Men nu prøver vi at vise, hvordan vi kan blive bedre til det, ikke også? Godt, du må gerne gå i gang. Den lille fyr kan ikke tale. Ja, vi tager den lige en gang til. Den lille fyr kan ikke tale. Ja, så den lige en sidste gang. Den lille fyr kan ikke tale. Yes, der kom det flydende, ikke også? Vi prøver videre her. Den lille fyr kan gå på sin hale. Ja. Den lille fyr kan gå på sin hale. Og nu flyder det. Den Kom. lille fyr kan gå på sin hale. Mm. Kan du se den lille fyr? Hvor er han henne? Den. Ja, det er rigtigt. Det er aben, ikke også? Nu. Kan Emil se, at det er Hugo? Nu kan Emil se, at det er Hugo. Nu kan Emil se, at det er Hugo. Yes, nu peger jeg på nogle ord. Hvad står der der? Skal vi lige prøve at læse linjen? Den lille fyr kan gå af hale, står der. Ja, der står nemlig hale, ja. Godt. Hvad står der der? Lille. Og hvad står der der? Den. Det. Ja, flot. Vi prøver igen her. Emil Bliver sur på Hugo. Vi prøver igen. Emil bliver sur på Hugo. En gang til. Emil bliver sur på Hugo. Står der bliver? Eller hvad står der? Du sagde det faktisk rigtigt første gang. Bliver jeg, ikke også? Og det er så rigtigt, det du gør, men der står bliver. Men når man bare taler med hinanden, så kommer man til at sige bliver, ikke også? Så det her, det er skrive, altså skrive lyden, bliver, og når man snakker, så er det bliver. Vi fortsætter her. Nej. Hugo. Det må du ikke. Vi prøver igen. Nej, Hugo. Det må du ikke. Prøv igen. Nej, Hugo. Det må du ikke. Yes, flot. Går vi videre her. Du skal sove, Hugo. Det nat. Det er nat. Ja. Godt, prøv igen. Nu. Nej, du. Du skal sove, Hugo. Det er nat. En gang til. Du skal sove, Hugo. Det er nat. Flot. Nu sover Ja, flot. Hugo og Emil. Ja. Nu sover Hugo og Emil. Nu sover Hugo og Emil. Nu sover alle på Isby Teater. Nu sover alle på Isby Teater. Så den tredje gang. Sover alle på Isby Teater. Ja. Og du var jo faktisk rigtig god til den her, ikke også? Så havde jeg taget en, der var lidt sværere, så kunne vi måske bedre have vist det, ikke også? Men det jeg så gør nu, det er, at jeg prøver at pege på nogle ord. Hvad står der her? Sove. Står der sov? Sove. Sove. Sov og sover. Ja. Kan du se det, der er et R på, ikke også? Ja. Sur. Og der. Nat. Så kan vi prøve at læse bagfra. Fordi det er jo en måde at finde ud af, om du egentlig kan læse på, eller om du bare kan huske. Skal vi prøve her? Nat er det Hugo sover. Sove. Sove. Og der står sover. Sove. Skal du kan ikke. Du må
Det. Hugo. Nej. Flot. Det var du god til. Jeg kan i hvert fald se, at du kan læse.